Jeg ved det hele. Det hele? Ja. Familie. Børn. Karriere. Det hele. Det smager mere godt. Vi skal da have vores egen restaurant. Du skal da have din egen stjerne. Du snakker alt for meget mad, far. Det er også mit arbejde. Du er ikke på arbejde. Skål. For vores nye restaurant. Skål. For mærkeligt. Og for vores fælles drøm. Jeg giver dig 6 måneder, før jeg bringer ud af huset. Torben, helt ærligt. Jamen, jeg siger, der er der nogen, der skal forberede mig. Nej. Hvad er det her lort? Carsten, vi kan jo ikke bare stå her. Det er hele vores liv, det handler om. Det ved jeg sgu da godt for fanden. Vi kan ikke få det hele på én gang. Hvad fanden du snakker om vi? Der er sgu ikke noget vi. Vi? Det eneste, der betyder noget, det er, hvad der er på den fucking tallerken.